har valgt at snakke om Thailand. Vi har valgt at snakke om Thailand, fordi det er et spændende land, og vi synes det er interessant at se på deres befolkningspyramide, fordi at landet ligger lige imellem at være et i- og et u-land. Så det er det, der er grundlæggende for vores valg. Vi har valgt 8 begreber, vi vil snakke om. Kultur, HDI, BNP, befolkningspyramide og i- og u-land, og dem har vi sat sammen på grund af, at det giver bedre mening. De går ligesom lidt ind over hinanden, så derfor valgte jeg at tage dem sammen. Så har vi natur og klima, pull- og push-faktorer, og import og eksport. Kultur. I Thailand der bliver der talt thai, men ligesom i Danmark er der forskellige dialekter i de forskellige dele af landet. Så ligesom i Danmark, kan man tale jysk eller sjællandsk eller fynsk, og det er lidt det samme princip i Thailand. Og 90% af Thailands befolkning det er buddhister, og det har været deres hovedreligion lige siden 1200-tallet, og det bliver nok ved med at være lige lang tid. Og i Thailand, der er det obligatorisk at gå i skole, eller i de første 12 år af grundskolen. Og ligesom i Danmark, hvor det er gratis, så det vil sige, at man regner med, eller man er næsten 100% sikker på, at i den nærmeste fremtid, der kommer der ikke til at være særlig mange ufaglærte, fordi det netop er gratis at gå i skole. Så alle de får stort set en rimelig uddannelse. Ja. Thailands HDI. HDI er en betegnelse for et internationalt anvendt indeks for menneskelig udvikling. HDI anvendes på tilsvarende måde som bruttonationalprodukt, eller også kaldt BNP, til at måle og sammenligne velstand og udvikling i forskellige lande. Thailands HDI er 0,722, hvilket fører til en 89. plads på ranglisten. I 1980 lå de nummer 75 med kun 0,503. Det er deres højeste rangplacering nogensinde. En HDI på 0,722 er meget middel. Danmark har en på 0,905, hvilket gør så, at de ligger meget i toppen. BNP, eller bruttonationalprodukt, det udtrykker værdien af alle varer og tjenester, som produceres i et land i løbet af et år, minus de varer, som bliver brugt i denne produktion. Og ja, de seneste måling i BNP i Thailand, det var i år 2012, hvor det var 5.775 US dollars per indbygger, hvor man i Danmark har væsentligt mere, nemlig 56.263 US dollars per indbygger. Så man er meget rigere i Danmark, end man er i Thailand selvfølgelig. Men i Thailand kan man ikke se forskellene på indbyggere, fordi at der er så mange fattige mennesker, men der er også en del rige mennesker, der selvfølgelig trækker BNP'en op. Så det vil sige, at den er lidt mærkelig. Altså, Thailands BNP er steget meget fra år 2000, hvor den lå på 2023, og man kan stadig se, at den stiger stadig. Befolkningspyramide og i- og u-land. En befolkningspyramide er en figur, som på en enkel og overskuelig måde viser, hvor mange mennesker der findes i et givet område, f.eks. et land, fordelt på alder og køn. Figuren består af 2 grafdele, i det befolkningen fordeles efter kønnets alder. Normalt er det mænd til venstre og kvinder til højre. Kigger man på billedet, ligner det, at Thailand er et i-land. Ikke i lige så stor grad som Danmark er, men de er dog stadig et i-land. Det er de slet ikke. De er faktisk et u-land. De velhavende familier får Thailands befolkningspyramide til at ligne, at de er et i-land. De er dog på vej mod at blive det. Som ses på billedet af befolkningspyramiden af Thailand i 2025. De rigere og mere velhavende familier er grunden til, at den ikke har pyramideformen, men i stedet har lidt colaflaskeformen. Det er altså bare lidt en blanding af dem begge. Natur og klima. I Thailand, som du kan se på hydrothermfiguren, der er der tropisk klima, og der er rigtig meget regn i de sommer- og tidlige efterårsmåneder. Ja, der er mest regn der. Og der er forskel på, hvor i Thailand du er, på hvor varmt det er. For eksempel i Bangkok,
tsunamien, der var over 30 meter høj. Byen Khao Lak, som der ligger i Thailand, det var den by, der blev hårdest ramt af alle byer, og der var mere end 3.600 mennesker, der mistede livet. Pull- og push-faktoren. Pull-faktoren er den, som tiltrækker folk til landet. Push-faktoren er fuldstændig det modsatte, er altså den, der skubber folk væk fra landet. Vi har fundet 2 eksempler på pull-faktorer og 3 på push-faktorer. De 2 pull-faktorer. Kina er et for lavt lønnet land, og derfor vil nogle kinesere søge til Thailand for at få en bedre løn. Altså fordi Thailand har en lidt højere løn. Ikke meget, men bare lidt. Så er de også religiøs frihed i Thailand. Push-faktorerne. Tsunamien i 2004. Eller bare generelt naturkatastrofer. Så er der fattigdom og mangel på penge. Og manglen på velstand og sikkerhed. Det er blandt andet 3 grunde til, at man flytter væk fra Thailand. Eksport og import i Thailand. Som I kan se på vores erhvervscirkel eller erhvervsberegning, der er der 38,2% af erhvervene, det er primære erhverv. Hvorimod i Danmark, der er det kun 2,6%. Det er, i Thailand, der er det for eksempel sådan noget som produktion af ris, gummi eller fisk. 13,6% er sekundære erhverv, og det er i Thailand, hvorimod 20,3% det er i Danmark. I Thailand der er det sådan noget som bearbejdning af råstoffer, man har høstet eller fanget, hvis man har høstet ris eller fanget fisk. Det sidste og tredje, det er tertiære erhverv, det svarer til 48,2%,